I 1869 satte russeren Dmitri Mendeleev sig for at lave et periodisk system af grundstoffer. Han var sådan set ikke den første, der gjorde det. Der havde været sådan ligesom flere optræk til at prøve at samle, hvad man på det tidspunkt vidste om de her fysiske grundstoffer, hvordan de hang sammen, indbyttes og hvordan man ligesom kunne forstå dem i en helhed. Han samlede det, som man i dag kender for det periodiske system af grundstoffer. Og det har ligesom udgjort en forståelsesramme for den fysiske verden og de materialer og stoffer, som den består af. Kan det tænkes, at der kan findes et tilsvarende periodisk system af motivationsfaktorer? Tilbage i slutningen af 90'erne, der var der en gruppe forskere, der arbejdede og interesserede sig for positiv psykologi og motivation, der satte sig for at beskrive menneskelige faktorer, som realiserer menneskeligt potentiale. Ja, de stillede faktisk spørgsmålet i forhold til unge mennesker og børn. Hvad kan realisere deres potentiale, give dem styrken og engagementet til at udfolde det liv, der gør, at de har det allerbedst? Det var et kæmpe forskningsprojekt, faktisk en af de største psykologiske projekter i nyere tid. 55 internationale forskere rejste så at sige, verden tyndt for at prøve at finde frem til, hvad var det for nogle faktorer, som historisk set i litteratur, men også igennem psykologisk forskning og anden forskning, havde man ligesom dokumenteret en effekt i forhold til en masse ting i menneskers liv. At vi har det bedre, vi performer mere, vi lærer hurtigere, og mange af de effekter, som vi har ser i styrkebaseret ledelse, som jeg beskriver i en af mine film det her arbejde med at kortlægge de her grundlæggende motivationsfaktorer, det resulterede i det, vi i dag kalder for de 24 karakterstyrker. Det er altså ligesom styrker, der beskriver vores karakter, eller det stærke i vores karakter. Det er grundlæggende motivationselementer, der kommer indenfra. Og derfor er de 24 styrker et rigtig godt sted, og ligesom at blive klogere på nogle af de ting, som kunne motivere din medarbejder. Vi har samlet med det, vi kalder for det periodiske system af motivationsfaktorer, som du kan se her. Det ligner lidt det grundlæggende periodiske, det periodiske system. Og ligesom det periodiske system kan kombineres på forskellige måder, og det vil så producere forskellige typer af materialer, ja, lige såvel kan vores karakterstyrker. Når man arbejder med det, så arbejder man oftest med, at man har sådan en håndfuld af topstyrker, som er særligt styrkende for en, særligt betydningsfulde for mig. Hvis man ser på de her 24 styrker, så er der tæt på 100 millioner kombinationsmuligheder, bare for at finde de top 5. Og bare lige til sammenligning, så er der i sådan en rucolås, når man skal låse en dør op, 32.000 kombinationsmuligheder. Når jeg nævner de tal, ja, så er det jo fordi, at det her et eller andet sted siger lidt om, hvad det er, der skal til for at låse en persons potentiale op. Men det kræver, at vi bliver klogere. Og det er faktisk det, der er tanken med de her 24 styrker. Det er, at vi får helt naturlige ord for motivationsfaktorer. Det er at vi prøver at fjerne det væk fra systemer om højre og venstre og forskellige farver, som kan være nyttige redskaber. Men her der skal vi bare have et helt naturligt ordforråd til at holde øje med, hvad det er, der giver styrke hos mennesker. Jeg anbefaler derfor en helt praktisk øvelse. Den har to, du kan udføre den på to måder. Den ene måde, det er, at du downloader det materiale, der knytter sig til beskrivelsen af de her 24 styrker, altså det her periodiske system. Og så prøver du at tænke på en af dine medarbejdere. Og nu skal du lave en lille hypotese. Du skal gætte dig til, hvad du tror, medarbejderen vil vælge, hvis vedkommende selv skulle vælge sin styrker. Altså selv beskrive sig selv sine indre motivationsfaktorer. Det er din udfordring, det er at prøve at gætte dig frem til det. Det er en slags hypotese. Og ligesom når vi laver hypoteser i opgaver eller forskning, så går vi ud og enten afkræfter eller bekræfter den hypotese igennem nogle observationer. Og det er faktisk en central del af styrkebaseret ledelse. Det er jo ikke super praktisk i form af en øvelse, men det er et fokus, som du med fordel kan øve dig i. Så opgaven kunne være: Kig på materialet og prøv at lave din hypotese om, hvilke 3-5 styrker tror du medarbejderen har. Og så vælger du en eller to af de styrker, og så holder du øje med personen og siger, hvad er det for nogle eksempler, hvor den her styrke kommer til udtryk? Det er en rigtig god øvelse at lave. Men der er faktisk også en anden øvelse. Det er at den organisation, som står bag arbejdet med de her 24 karakterstyrker. Det er en organisation, der hedder The Via Institute on Character, der har lavet et formidabelt arbejde med at komme frem til de her 24 styrker. Det er en non-profit organisation. Og det betyder, at du kan gå ind på den her hjemmeside, og der kan du faktisk tage en gratis styrkeprofil på dansk endda. Altså testen, det vil sige, at den er på 120 spørgsmål, og den er oversat til dansk. Du kan tage den for dig selv og blive klogere på dine egne styrker, men du kan også prøve at svare, som om du var Hans, Peter eller Paul, og så prøv at gætte dig frem til, hvad de vil svare. Igen med det formål at blive klogere på, hvad du tror, der motiverer dem. Og så er det jo selvfølgelig din opgave igen som leder at blive afklaret med, om det nu også passer eller ej. Et godt sted også at bruge det, det er i dialog med medarbejder i en performance samtale. Og der er det oplagte sted at starte, det er ved at i stedet for at spørge, hvad motiverer eller hvad er dine styrker, som kan være svært at svare på for i virkeligheden langt de fleste så skal du være styrkespotter eller en slags styrkedetektiv. Den opgave den kan faktisk også være ret praktisk. Så du beder vedkommende, altså medarbejderen om at fortælle om en arbejdssituation, hvor vedkommende havde det som fisk i vandet, eller lykkedes særlig godt. Situation, hvor personen virkelig havde den her oplevelse af at virkelig at, at, klare, opgaven, altså til perfektion, eller bare gøre det rigtig godt. Mens personen fortæller om den opgave, så er det din opgave at styrker. Om du vil gøre det konkret i forhold til at sidde med et materiale, eller så synligt, eller om du bare vil gøre dig nogle notater, nogle tanker, der gør, at du efterfølgende kan bekræfte eller afkræfte det i den her hypotese, om du nu havde rigtigt, gættet rigtigt. Du bruger altså tiden sammen med medarbejderne til at spotte styrker. Den disciplin, den øvelse, den teknik, det er faktisk en af de allermest grundlæggende teknikker, som styrkebaserede ledere bruger. Det er at tale med medarbejderne om konkrete eksempler for hverdagen, og du så som leder har øje for, hvad er det så i de sammenhæng, der gør, at du bliver klogere på mål, der giver mening, færdigheder, der skaber flow, og karakterstyrker, der giver energi? Det periodiske system af motivation, det kan du læse mere om i bogen, så du kan downloade materiale, der også knytter sig til en beskrivelse af de her 24 karakterstyrker. Og du kan få inspiration til, hvordan du kan anvende dem i dagligdagen i form af alle mulige små praktiske øvelser. Rigtig god fornøjelse.